Hi everybody, I'm watching gay porno. Vi blev enige om, at vi skulle være shit-faced. Nu ligger han også der. Hey, party! Gør det igen, der filmer. Yeah, party! Det lufter bliver faldet. Vi skal se, om vi kan noget op. Gør det lige igen, Mads, det der party. Han tjekker, om han trækker vejret. Det gør han masser. Ja. Han vågner op, og så hans arm sover bare for sindssygt. Kys ham lige, Mads. Kys ham lige. Ej. Ej. Det var ikke engang blik, det var bare hovedet, der var. Sig godnat. Godnat, sig godnat. Det kan sige, at vi kan bolle uden af hovedet. Nej, ikke hvis det storm gik, så vel? Nej. Jeg prøver altid at sige godnat. For da jeg har en tredjedel større arme. Du skal også gøre det. Du skal også Party igen, Mads. Party. Party! Ej, jo! Nej, han vender sig bare. Han er stadig levende. 4 kys ham, tror jeg. Så sådan det roste på ham. You just videotaped yourself saying that. Beauty. I'm going to cut that out. I'm going to erase that. I'm going to erase that. Take a piss. And right there, that is my jogging pants at the bottom.